Jeg gav ham en... hvad fanden fik han? Han er så svær at købe gave til. Han er jo pejnsmaker jo. Han går jo op i, op i tøj og sådan noget. På et helt andet niveau, end jeg gør i hvert fald. Jeg tror, han fik... fik nok en trøje eller sådan noget. Nej! Nej! I, hvad var det, han fik? Jeg kan faktisk ikke huske det, fordi... fordi i vinters, der havde vi lavet sådan en jule... sådan en, vi har trukket lod om, sådan så man kun skulle give en gave, og så skulle, og så videre. Så jeg tror faktisk ikke, jeg skulle give til Thomas. Så det ved jeg faktisk. Jeg synes, det var fedt jo. Men jeg kan godt forstå, at FCK-spillerne ikke synes, det var lige så sjovt. Det har vi jo snakket om før, og derfra, hvor jeg stod, var det fuldstændig uproblematisk, at, at glæden tog lidt over overhånden. Men det er klart, det kan ikke være sådan, og man skal jo holde sig til reglerne, så jeg skal ikke opbilde til mere sådan nogle ting, men jeg synes, det var en fed dag. Fodboldmæssigt? Nej. En all-time drømmespiller? Altså all-time, altså helt tilbage fra før i tid, eller... Du bestemmer helt. Ja, men så vælger jeg, fordi at jeg kan huske, da jeg var ung, der var jeg jo... Og det er det, der er så fedt. Og det er det, som... Jeg var jo... Jeg kunne jo enormt godt lide Kim Daugaard. Og pludselig så sidder man der i garderoben sammen med ham. Jeg havde selvfølgelig hilst på ham masser af gange, fordi min far var jo der og sådan, men pludselig sidder du sammen med en af dem, som du som var stjerne. En af dem, som en stjernespiller for dig. Så så tager jeg ham. Jeg kan ikke mere. Jeg har ikke trænet nok på det. Jeg ved ikke, om jeg har fået på stive ankler. Men det kan godt være, at jeg skal prøve. Måske efter sommerferien, hvor det er lidt varmere i vejret og lidt blødere ankler, så det kan være, at jeg kan finde den frem igen. Den er svær, altså. Den er svær. Altså, Rosenborgs fans, de stiller enormt store krav, og de har jo selvfølgelig en utrolig stolt og stor fortid. Så derfor kan det godt være, der er meget pres på her, og der og de forventer en hel del mere end Brøndby's fans gør nu, tror jeg. Så på den måde kan man sige, at det er lidt forskelligt, fordi jeg synes, Brøndby's fans er gode til at... I hvert fald her de seneste par år, synes jeg, de er blevet positive. De er gode til at møde frem, selv også i de perioder, hvor det går lidt sådan bob-bob. Men ellers så minder det jo meget om hinanden. Altså, det er, de sætter pres på, men det som er vigtigst for fans, det er jo bare, at du føler, at de hjælper dig. Og det gør de jo begge, både Rosenborg og Brøndby's fans, altså de har jo en enorm støttende effekt, de er enormt verbale, og de larmer jo meget, og for alle andre, som kommer til enten Lærkendal eller Brøndby Stadion, der bliver det jo sådan, der er tryk på for de fans, og de giver dig jo et rygstød, så jeg siger det lige godt. Jamen det er skønt. Han er jo, kan ikke diskutere hans fodboldkvaliteter, de er jo fremragende. Men mest af alt så er han jo en god ven, han er en fantastisk fyr, han er en, som jeg holder meget af, ønsker alt det bedste. Altså, han er glad, han er sjov, han er jo charmerende, han er ærlig, og han er bare en god kammerat. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har hørt det et par gange, der var nogen, der havde plukket op, men det er heldigvis ikke så udbredt. Tusind tak for de fine spørgsmål. Lykke til fremover.